taget ud for fisker. Yes. Ja, vi ses. Okay, i denne, det her er noget helt nyt, vi laver. Mm-hmm. Vi skal med, vi laver noget, vi kalder for... Snus og... Nej. Hvad er det, vi kaldte dig for? Fredagsshowet! Fredagsshowet! Ja, fredagsshowet! I dag... Altså, vi starter altså med tre ting. I skrammer fæstene! Der er tre ting, vi skal. Så første ting, det er, jeg skal snuse det ting. Hvis jeg ikke ved, hvad det er, så skal jeg spise det. Ja. Så vi begynder. Ja, vi ses efter 2 minutter. Hej hej! Kan vi ikke lige få noget hjælp? Yes. Goddammit. Hvis der kommer en fisk, så skynder jeg mig derover. Hey Emma, du har lukket øjnene nu. Niels, så tager du noget, og så viser det du til kameraet. Ja, og så skal du lige åbne. Bare giv mig det i hånden. Er du snart færdig? Men ved jeg, at du ikke kan lukke øjnene. Jeg synes lige, at du er smukket lige før. Jeg kan ikke. Prøv at proppe det ind i munden. Er det de der hjertebolcher? Svaret er... Ja. Ja, svaret er ja. Svaret er ja. Yes! Godt. Næste. Okay, Emma, så lukker du øjnene igen. Godt. Kort lang dingle her. Hva? Ja, find ud. I like the way you... Jeg er til rønnen. Det er ikke nogen sang. Emma, stop dig selv. Hvad laver du? Giv mig den i hånden. Hvis det er en ske, så giv mig den i hånden. Du kigger, Emma. Det er snyd. Ej, den er våd. Hvad er det? Jeg kan ikke lukke noget. Du får 10 sekunder. 1, 2, 3. Æbleshitte. Svaret er... Ja. Speaks. Yes. Okay. Emma, du lukker øjnene igen. Jeg vil lige se, om hun har været skifter. Hvad fuck er hvad? Snif nu. Du har 10 sekunder. 1, 2, 3, du skal ikke smage! 4, 5. Den der, 6, den der ost. Ja. Den spis. Rigtigt. Må jeg få den? Jeg skal spise den. Du er så klam, Emma. Jeg vil tro, at den store er. Jeg får meget lidt om det. Ja, så er det op igen, Niels. Okay, Emma, du lukker dine øjne. Ja, du lukker dine øjne, Emma. Niels, må kameraet lige se, hvad det er. Nej, jeg giver til din næse. Nej, du kan ikke holde den her. Du skal se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tiden er gået. Hvad er det? Spis! Det er tun. Du skal ikke sige det. Hun skal først prøve at smage. Ja. Emma, din tid er gået, så vi har 1, og du har 2. Okay. Mm. Ja. Emma, hvis du lukker øjnene igen. Snif. Åh, snif en lille hente. Det er sjovt. Hvad er det galt? Emma. Jeg vil have tun. 1, 2, 3, 4,
bam. Et morgenmad. Ja. Synes du helt søst, det lugtede dårligt? Morgenmad. Det lugtede. Det lugtede. Det var sådan noget her, hun fik. Ja. Emma. Nej. Emma, så lukker du. Nej. Jeg vil bare gerne sige. Emma, så lukker du dine øjne igen. Luk. Luk. Ja, Emma, du lukker dine øjne igen, ikke? Ja. Okay. Har du den? Er det ske? Ja. Og en dos. Nu er jeg så tage lige så stille. En. Kan det se mig? Ja. Smager det godt? Mhm. Jeg kan ikke lide det. Jeg har aldrig smagt det. Det smager godt. Ja. Ja, Emma, så lukker vi lige øjnene. Mm-hmm. Lad nu fucking! luk øjnene. Jeg vil snede Emma med at finde noget andet. Ja, det er flest! Ja, Niels. Ja. Jeg skal på WC. Ja, Nielsen skal lige på WC, Emma. Må jeg så bare øjnene? Nej, det må du faktisk ikke. Må jeg så tage tun? Ja, det må du godt, men spis det med lukkede øjne. Du spiser tun med lukkede øjne. Nå, vi ses, når Niels han snart er tilbage igen. Lille kort pause. Vi ses. 1, 2, 3. Er det vand? Og Emma, som sagt, Emma, hun kan ikke lide vand. Emma, hun kan ikke lide vand, så hun har det ikke særlig godt. Sæt dig igen. Sæt dig! Stop det! Sæt dig! Ja, hun sidder stadig, Niels. Luk! Ja. Luk dem! Far, du flere! Hvad griner jeg jo? Ikke noget. Læg den! Okay, her. Snif. Det er også en kop, fordi det er flydende. 1, 2, 3, 4. Det er brød. Ja, det er brød. Stort til det. Ui, kop. Ja. Er der mere, Niels? Mhm. Emma? Der er mere. Så du sætter dig. Ja, vi er tilbage. Luk mine øjne. Nej. Emma, luk. Emma, luk øjne. Luk øjne. Hej. 1, 2, 3, 4, 5. Sodavand. Hvad for en? Tugebogen. Ja, hvad præcis. 8, 9, 10. Tiden er gået. Det var en Fanta. Nej. Jo, det er en Fanta. Nej. Det er en Fanta. Mm-mm. Det er en Fanta. Sådan smagte Fanta, ikke? Det er en Fanta, det der. Mm-mm. Jeg har en Fanta, det der. Det er en Fanta, Emma. Mm-mm. Det er en Fanta. Det er bare en anden slags Fanta. Det er stadig sådan noget citronsvand. Og det er det, Fanta er, tror jeg. Nej, det her, det smagte af det samme. I på spanden. Nej, men vi fik et point. Ha. Vi ses efter, når jeg lige kommer tilbage. Hej. Emma, luk øjnene. Nej, du sniffede ikke. Nå, ja. Mælkesnit. Det er okay. Mælkesnit. Det er en mælkesnit. Jeg er i gang med at snyde. Han sniffer. Snyder. Fucking snyder. Stop. Emma, hun er her. Godt. Stil dig bare i kameraet lige her. Blot i kameraet. Åh, men jeg ved ikke, hvordan man gør. Ja, jeg ved ikke, hvordan man gør. Du er dum.
Vi giver ham ikke det der nu. Jeg giver ham lige noget andet. Hvad har han haft? Han har haft kondiseret mælk. Nej, han har ikke haft noget. Nej, ikke den der først. Dum, dum, dum. Dum. Nej! Jeg har dum. Og jeg kan ikke lide vand. Filmer. Ja. Ja, dum kommer tilbage. Vi klipper lige, når han er færdig. Jeg er snart færdig. Hvad er næste ting? Tone. Jeg tror nemt, han kan gætte det. Ja, det er et stort ja. Ligesom det konsisterer mælk, den er også stort. Luk! Næste. Luk øjnene. Emma, film! Stop! Jeg kan ikke lukke noget. Er der noget? Der er noget. Put dem ind i hans mund nu. Åbn munden. Det der ost er en slags. Yeah. Smager det godt? Nej. Eftersmagen er dårlig. Ja, yeah, okay. Eftersmagen er meget, meget klip, dårlig. Klip, klip, klip. Pause, Emma. Pause. Dem, du næste lukker ting. Øjnene. Luk øjnene. Hvad er det, mon? Hvor kan tabe noget af det? Kan lugte noget? Okay, åben mund. Det lugter lige så... Åben mund. Åben mund. Det er æble til det. Tup-tup. Ej, hvor er det så... Det ligner pup-pup. Det ligner pup-pup. Har du lavet pup-pup? Det er sindssygt. Jamen det var lige, det var så... Nå, næste lige. Altså, jeg kunne godt lide det, men det var bare... Nå, hold da. Næste. Luk øjnene. Luk øjnene, dum. Ja, ja. Bum, bum. Jamen, jeg fik godt lidt pup. Næste ting. Luk! Jeg har lukket øjnene. Øjnene, og så fint godt. Det tager 100 år. Du må ikke smukke, hvis du bruger mig, så snyder du. Jeg smukker ikke. Bum, mund. Ah. Kan du ikke noget? Åh, mand. Fy 60? No skud. Du skal ikke have mig to! Kan du stoppe med den der? Kan du skære det der fra dig? Ja. Okay, næste ting. Jeg gider ikke så. Jeg gør det lidt hurtigere. Okay. Jeg er klar. Okay. Ja, ja. Hold den her. Nej. Men jeg vil gerne putte det ind i hans mund. Lad mig! Op indtil den er færdig. Sniff. Jamen stop det der. Stop der! Nej, nej, jeg æder det ikke. Okay, så åben mund. Du filmer ikke engang! Jeg er spids. Nej, jeg er ikke. Så er i hvert fald det, der kommer på din tallerken. Nej, det er det heller ikke. Jeg er i din mund. Må jeg putte det sidste i? Nej, Em. Film det her, mens du fucking... Så gør det. Film det, mens du løber over til fuglen, og den ligger der. Ja, no shit, this guy. No shit. The bread is going. Er du lukket? Ja. Snik. Jamen, han har noget for tun, stupid. Ja. Ja. Okay, der er ikke mere, jeg skal smage. Nej, så er min tur. Ja, så er du ikke lige på pause. Næste ting er, at Niels skal op, og så skal han for eksempel lave sådan, gør sådan her. Og så skal vi lade være med at grine, hvis han gør sådan.
Og så skal det er egentlig bare det. Og så hvis Dana griner, så skal de gå op og gøre det. Så det er egentlig bare det. Ja, og der er tre gange, vi gør det. Mhm. Ja. Niels, så går du bare op. Ja, du går op og laver en sjov ting. Okay. Ej, det var lidt. Okay, så skal der bare laves to ting mere. Giv mig den der igen, Emma. Okay, en eller anden hold i kameraet. Emma. Eller... Okay, nu laver jeg en ting. Næste, gå væk, PG. Nej. Okay. Okay. Du er også dum-dummi. Ja, det ved jeg. Bibi. Det ved jeg da gerne. Niels. Nej, Niels! Jeg skal nok holde den. Lige i top går. Okay. Det var dumt. Okay, så er vi færdige med det her nu. Okay. Du grinede to gange. Ja, næste ting. Det er, at... okay, næste ting, den handler om... Jeg skal give dig en dårlig juice. Niels, han laver en... eller, ikke Niels. Vi skal lige finde ud af, hvem der var taber i sten, sagt papir. Skal lave en dårlig juice til taberen. Den, der taber, eller den, der vinder. Den, der vinder. Ja, vi ses. Så det får I lov til at se, ja. Sten, sagt papir nu. Sten, sagt papir nu. Sten, saks, Nielsen skal lave drinken. Sten, saks, papir nu. Jeg skal lave drinken! Nej, Nielsen skal lave drinken til sig. Nej, til sig selv. Det giver ikke mening. Jo, jeg gør det alligevel. Nej, det gør du ikke. Jeg vil gøre det. Nej, så prøver vi lige igen. Men det er bedst med tre. Fint. Vi laver tre runder, hvor den, og så hvis du vinder den her, så vinder du helt. Sten, saks, papir nu. Emma, hun skal lave en drink til Niels. Hvad? Ja, nej, det gør vi bare. Det var ud af træ. Hvis du siger det. Det var ud af træ, nej, Emma. Nej. Det sagde du selv. Fint. Okay, så gør vi det ud af træ. Kom. Det er lige begyndt. Så har jeg lige meget. Nej, vi er lige begyndt. Nej, to gange mere. Se, jeg sagde papir nu. Jeg vandt. Ja. Okay, Emma, gå ind og lav. Niels. Niels, du skal have... Niels, der er bid! Okay, Emma, vi skal skynde os ind og lave en drink. Niels, vi render ind og laver en drink til dig, du må ikke komme ind og se! Okay. Så er bare med at lave en klam drink til Niels. Klam drinks, jeg ved godt, hvad den hedder, så... Jamen, så bare have det der. Vi starter med en kop. En kop? Så tager vi... Noget flødeskum. Jeg ved godt, han elsker flødeskum, men seriøst. Må jeg hælde i? Ja. Okay. Hvis du kan ud. Så hælder du det bare, der er noget. Ja. Når du tænker, det er fint. Nu skal bare til. Det er fint. Godt. Så skal vi have noget. Det er i. Okay. Jeg ved ikke, kan jeg åbne den? Skal jeg åbne den? Ja. Ja, vi troede bare, at han kom ind. Ja, kom med en klud. Jeg tror ikke, at de kan sige nogen forskel. Jeg ved godt, at nogen gør det, men jeg tror ikke, at de gør nogen forskel på mig. Skal jeg prøve? Ja. Prøv lige med en klud. Det tager sygt lang tid. Vi vender lige tilbage, når vi har åbnet den. Den kan vi ikke lige få åben, men han, i stedet for at få en chili nødder i, han kan ikke lide nødder. Ja, så vi crasher nogle af dem, og så putter vi dem ned i. Vi gør bare sådan her. Ja, okay. Ja, perfekt. Så finder jeg lige noget. Og så spørger han også de to, der har været nede på gulvet. Ja, ja. Og jeg skal have en syg magi. Ja, gør det. Åh. Åh, oh, det er så creamy. Ja. Han hader den her. Okay. Så det skal han også lide. På det.
Eller så prøv at banke ned i. Nå, det kommer. Okay. Det var det ting, han havde allermest. Sådan noget mælk. Det her, det kan han godt lide. Og så kan han drikke. Mælk smager dårligt, så man blandede ting sammen med det. Det smager sygt dårligt. Okay, men hvad er det? Allersidste, eller næsten allersidste ting, fordi man slutter at drikke med vand. Så den her. Bare ikke meget. Ej, det er en god klam drink. Er den færdig? Start. Jeg mangler bare lige vand. Hvad skal der have? Ja, okay. Ketchup, det er den sidste ting. Ketchup, det er den sidste ting, man putter i. Og så slutter man altid af med at putte vand i. Ja, man ikke så meget vand i. Ej, det ligner en stjerne. Prøv at se. Ej, ja. Ej, jeg prøver lige at vise det. Se, det ligner, jeg synes, det er en stjerne. Ja, eller en blomst. Så putter vi vand. Ja, jeg ødelagde lige stjerne. Ups. Jeg skal lige dreje rundt i den. Ja, det er nok klogt. Det bliver så klamt, det der. Det stinker. Man kan bare mærke til. Så kommer det. Så begynder den at give lidt farve. Chill nu, og så kan man selvfølgelig godt se, men det er kødt. Nej. Og han skal lige have sugerømpe. Ja, fordi ja. Han skal have lukket øjnene, når han drikker. Ja. Det er så dejligt. Så tager vi ud med den. Vent lige, vent lige. Ja, bare lige lidt. Skal jeg åbne? Ja, så hælder jeg, putter jeg lige på. Kan du åbne? Gentleman. Oh yeah. Så tager vi den med ud. Den ser faktisk virkelig lækker ud. Ja, det gør den. Når man ved, ja, hvad det, der er i, så ved jeg det ikke. Niels! Niels, så er vi klar med din drink. Ja, luk øjnene. Luk øjnene. Fuck dig, du. Du må ikke se. Luk øjnene. Luk øjnene, luk øjnene. Sug. Er jeg klar? Bare muligt, der er flødeskum. Hvad sagde han? Det lugter da ikke dårligt. Det lugter, nej. Jeg skal have cola. Nej, den lugter ikke dårligt. Vi tabte lige kameraet, det skete ikke. Ja, det lugter den. Han lugter ikke dårligt. Vi tabte lige kameraet i dag. Hårdt. Hvad fanden er det der? Der er ketchup i. Der er også tillenødder i. Mm-hmm. Hvis du kan se det her, prøv at se det. Smager helvedes til. Giv mig den der. Nå, vi ses, når Niels han lige er færdig. Yeah. Så er vi. Jeg går okay. Og tak fordi I gad at se med på fredagsshowet. Se med ind til næste fredag, hvor vi laver fredagsshow. Ja. Og hvis der ikke kommer en ny udsendelse, så bliver det bare genudsendelse. Ja, okay. Han har bidet. Vel, vi skal lige vise ham. Vi må lige se, at han har bidet. Det er meget vigtigt for ham. Hvad fanden fanget? Hvad er det fanget? Åh, det er et stort bid. Nej. Tak, du. Fuck dig. Hvad er det? Det er tun! Må jeg se? Må jeg vise det? Han har fanget en tun i et badebassin. Jeg sagde jo, der var fisk i det badebassin, lille svine, mand. Ja, det var der vist også. Fiskestang. Nå, vi ses. Nu skal vi, nej, vi skal partydum. Ja, vi ses i næste video. Hej hej. Så det der film halløj der. Ja, det var irriterende at lave. Kom så snemme to. Og det der vildt er faktisk fisk med. Åh, helvede. Det er din skyld, Emma. Ja, hvor er Emma egentlig? Det er sådan. Jeg skal lige. Ej, det var også heldigt, at du fangede den der tun.
Ja, og det dejlige, det er, at jeg var på dåse. Ja,